og velkommen til den her video. I dag der vil vi... Det siger du lige. Ja, i dag der vil vi rigtig gerne fortælle jer om, hvor meget vi elsker fodbold, og hvor vi spiller hen, og hvor meget vi spiller om ugen og sådan noget. Så det er bare sådan en lille hygge-vlog-agtigt. Ja. Jamen, lad os starte med mig. Jeg spiller i Skælskør Boldklub. Vi træner 2 gange om ugen. Det er dig der. Hej, jeg hedder Adam. I har nok ikke set mig før på min YouTube-kanal. Hej måske. Jeg hedder Adam Novak. Så den kan I lige gå ind og følge. Men hej, jeg hedder Adam. Jeg spiller også fodbold sammen med Vitus i Skælskør. Det er virkelig fedt at spille der. Så jeg håber også, at I kan måske prøve at komme og spille ud i Skælskør og se, om det er noget for jer. Okay. Og så håber jeg for, at I får den mest fantastiske dag nogensinde. Ja. Tænker du, det var det? Tænker du? Ja. Du må have det rigtig godt. Vi ses i næste video. Hej hej.